Hej alle sammen. Velkommen tilbage til den her video. I dag der kommer I ikke til at se mit ansigt, fordi det er en declutter. I dag der bliver det på mine sommersko, fordi det er dem, jeg skulle lige have ryddet ud i. Jeg har også tænkt mig i dag at filme en med mine vintersko, og så lægge op bagefter. Så jeg tænker, at vi egentlig bare skal starte med at komme i gang. Jeg tænker, at vi kommer til at starte med dem, der er i kasser, fordi så kan jeg få dem ryddet af vejen. De fylder nemlig lidt. Jeg har stakket mig på oven på noget vasketøj. Jeg har en stol, så det der. Så jeg har stakket det lidt op over i den anden side. Men i hvert fald skal vi tale om de her sko. Det er et par. Lad mig lige fjerne det her. Det er et par. Hvis vi gør sådan her. Rigtig fine kilehale i sort. Fra Tommy Hilfiger. Jeg er sindssygt glad for, mine kilehale fra Tommy Hilfiger. Jeg går næsten ikke i andet end kilehale. Og en sjældent, nogle gange kan jeg også godt gå i dem med en almindelig hæl her. Men så skal det være lukket sko, ligesom her. Jeg kan ikke de der, kan jeg ikke mere, stiletter, hvor der er åbne. De skal sidde fast på min fod. Ellers så føler jeg, at at jeg skøjter rundt i dem, og det er ikke særlig behageligt. Og det er det eneste, faktisk, siden jeg købte dem for halvandet. Er det 2 år siden? Det er 2-3 år siden. Det er i hvert fald 2 år siden, at jeg købte dem her. Og jeg har ikke gået i andre høje sko. Jeg har faktisk overvejet at investere i nogle flere farver i dem, så jeg har noget at skifte mellem, fordi det ikke altid sort passer til en beige, et beige outfit eller et hvidt outfit. Og så kunne jeg også godt tænke mig, fordi jeg kunne godt tænke mig dem i den lave model også, så jeg kan have kilehæle på i hverdagen. Det her det er mere sådan festsko, jeg har på, fordi at så det er egentlig bare det, jeg jeg beholder dem selvfølgelig. Det var egentlig bare det, jeg ville sige med det. Så er vi kommet til dem her. Jeg synes, de er vildt fede, men som sagt, så kan jeg ikke holde ud, at de ikke er lukket. Jeg føler, at jeg skøjter rundt i dem, selvom de passer mig perfekt. Jeg købte dem her på tilbud over nettet. Og jeg må egentlig bare konstatere, som jeg sagde, jeg er mest i kilehale. Hvis det skal være den her hæl, så skal det være en lukkesko. Så derfor skiller jeg mig af med dem her, fordi der er ikke nogen grund til, at de optager plads, hvis jeg gerne vil på et tidspunkt have et par Hilfiger i en anden farve eller en kort model. Så der er ikke nogen grund til, at jeg gemmer dem. Jeg har ikke brugt dem. Jeg tror, jeg købte dem sidste sommer. Jeg ved ikke. Jeg tror, det var sidste sommer, jeg købte dem. Så derfor så. Og jeg har ikke brugt dem. De er helt nye. Der er stadig papir i. Så ja, de kommer i hvert fald videre. Her har vi også en åben sko. Jeg havde dem på til min kusines bryllup. Og jeg har ikke haft dem på siden. Så derfor tænker jeg, at det eneste, der er med dem, de er lidt beskidte hernede. Og ellers så er de, fordi at receptionen blev holdt hjemme ved dem på en græsplæne. Og det var jo ikke så gennemtænkt af mig egentlig at have stået på. Men det var min egen skyld. Men i hvert fald ryger de her også videre. Jeg har haft dem på den ene dag slash aften, så de er næsten ikke brugt. De er en størrelse 37. Alle mine sko er en 36-37. Nogle af dem er også 38, men det er fordi, så har jeg skulle have en sål i. Jeg tænker, at jeg lige vil tage to sko her samtidig, fordi de er begge to fra Føtex, og jeg skiller mig af med dem begge to. Jeg har ikke gået i dem, siden jeg købte dem for 2 år siden. Der gik jeg i dem hele sommeren, så de er godt nok ved at være. Ja, man kan godt se, at de har været brugt. Og jeg har bare ikke. Jeg gik med dem hele den sommer, og siden har jeg ikke haft dem på. Lad mig sige det på den måde, fordi jeg havde dem på hele den sommer, jeg købte dem. Fordi at jeg fik købt et par andre sko, som jeg vender tilbage til, som er min Michael Kors. Jesper Drillers, og dem er jeg bare simpelthen så glad for, så jeg har ikke gået i andet. Michael Kors, men det kommer vi til. Skal jeg nok fortælle lidt mere om. Men dem skiller jeg mig i hvert fald af med. Der har vi et par sko her, der er vildt fede, men jeg har haft dem på én gang, og min fod kan simpelthen ikke lige have dem på. Det her, der er sådan en klipklap ting her,
Og der er ikke noget rundt om den, så den gnaver, syningen gnaver, og det der læder gnaver, og det synes jeg ikke er behageligt. Så derfor har jeg dem på en gang, og man kan ikke se, at de har været brugt i hvert fald. Så de ryger i hvert fald videre. Det er jo ikke sikkert, at de gnaver på nogen andre. Det er bare mig, der er rigtig, rigtig sart, hvis det, der, den skal have den der klip-klap-ting i midten. Så ja, det kan jo være, at der er nogle andre, der kan bruge dem, og ikke synes, de knæver. Så har vi igen her et par, jeg faktisk har slidt helt vildt meget. Stenene er faldet af. Jeg gik med dem 2 somre i træk. De er vist købt på noget, der hedder Nova Copenhagen, og man kan virkelig godt se, at de har været brugt, hvis vi vender dem om. De er sådan, de er i hvert fald brugt, og jeg har fået rigtig meget glæde ud af dem. Den havde også den der klip-klap-hæl, men den generede ikke, fordi det var plastik. Det er det, jeg mener med, at der ikke var noget rundt om her. Fordi her er der plastik rundt om, og det synes jeg er vildt. Det kan jeg godt have. Så de ryger i hvert fald ud, fordi de har været brugt så meget, så der er ikke nogen, der kan komme til at... Så har vi et par her fra Creme Fraiche. Jeg skal lige tage dem op. De er lyserøde. Jeg kunne ikke lige få lampen til at sidde på andre, eller stå på andres steder end her. Lad os gøre sådan her. De er lyserøde, der er blomster på. Jeg har haft dem på 2-3 gange. De ser lidt beskidte ud, men det er fordi, jeg bor op ad en mose. Så ens sko kommer hurtigt til at se beskidte ud, så man skal kigge på, om de er slidt andre steder. Og jeg ved ikke, ja, de er gået til at... Dem skiller jeg mig i hvert fald også. Sobersko, jeg i hvert fald kommer til at beholde, det er min sommer sutsko. Jeg har min sommer sutsko, som er HTO'er. Dem kan man bare lige hoppe i og ud. Og ud med skraldet, eller ud med pappet, eller rende rundt i herinde. Eller, det ved jeg ikke, op i Føtex, eller hvad du nu har lyst til. De er virkelig gode. Og det er 2 år siden, vi købte dem på Ballerup Krammermarked, mig og min mor. Min kæreste fik også et par, og vi er virkelig, virkelig glade for dem, når vi bare lige skal ud og, som sagt, ud med skraldet og sådan noget. Så de ryger i hvert fald ingen steder. For det er en limited edition, som ikke laves mere, så de skal slides op, til de ikke kan mere. Så er der min famøse Michael Kors-sko, som jeg har fortalt om. Det er den brune, hvor der står MK her. Og så er der den der lille ting der. Man kan også få dem i hvide. Hvide og så med lysegråt MK. Og dem har jeg tænkt mig, at jeg skal købe i år. Så jeg har et par mørke og et par hvide. Og det var også derfor, jeg må ikke købe dem, for jeg har ruttet op i mine sko. Bestemt jeg må for. Og det samme med jeg vil også gerne have de der Hilfiger, og der havde jeg det sådan lidt, de 2 par sko, dem må jeg altså ikke købe, før jeg ryddede op i dem, fordi ellers så får jeg aldrig ryddet op i det. Så de ryger jeg i hvert fald ikke nogen steder, jeg elsker dem, og jeg tænker, at jeg har i hvert fald hørt, at man kan få skiftet den her gummisål ned hos en, hvad hedder det nu, hos en skomager. Det, jeg skal lige ned og have forhørt mig, men altså det er nok til næste år, der skal jeg nok have dem skiftet, hvis man kan det. Fordi de fejler ikke noget nogen andre steder. Det er bare den her, der er ved at være slidt. Og det er et par sko til 800 kroner. Og jeg synes, jeg hørte det i en video herinde på YouTube, hvor at det er en, der har Chanel Espadrilles, som... Jeg synes snakket om, at man godt kunne få det der skiftet hos en skomager, men det må jeg jo finde ud af. Men de ryger i hvert fald ikke nogen steder. De sidste 2 par sko, jeg har at vise her, det er mine orange Air Max. Elsker dem. Elsker, elsker, elsker dem. Det er bare, man skal lige koordinere med sit outfit, fordi det er ikke alle outfits, de passer til. Og man skal koordinere det med vejret, fordi at hvis jeg går i dem, som sagt bor jeg op til en mose, der har grust i det sidste stykke af vejen, inden man kommer til parkeringspladsen, så derfor kan det ikke regne, eller sne selvfølgelig, fordi så kommer de til at se rigtig, rigtig grimme ud, og det vil jeg ikke. Jeg vil rigtig gerne holde dem pæne. Jeg har aldrig kunne finde ud af at holde hvide sko pæne, da jeg var yngre, men det er jeg begyndt at kunne nu. Eller farvede sko, de er de jo ikke hvide, men de andre er hvide. Men dem, de ryger i hvert fald heller ikke nogen steder. Så har vi det sidste par, jeg lige havde til at stå her, som den anden lige kommer herover til.
De rører heller ikke nogen steder. Det er min Adidas sko. Adidas sko. Hvad hedder de? Torson. Torson. Et eller andet. Det er i hvert fald et par Adidas sko, som er hvide. Og så de lyserøde her. Jeg har faktisk fået dem af min mor. Og så inde de her riller herinde under, der er de også lyserøde. Det kan man bare ikke se på kameraet. Og så har de selvfølgelig striberne ned. Men de ryger altså heller ikke nogen steder. De er virkelig, virkelig gode at gå i. Det samme med Air Max'ene. Og de fejler jo ikke noget. Altså man kan jo næsten ikke se, at de har været brugt, selvom jeg har brugt dem så meget. Jeg er blevet god til at holde mine hvide og farvede sko, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Et par Birkenstocks her, som jeg lige glemte at vise. Så det bliver det sidste par, jeg viser. Så jeg gemmer 6 par sko. De er jo rigtig, rigtig dejlige at gå i. Jeg har faktisk også kigget på dem i andre farver, fordi jeg synes, de er lækre at gå i, hvis man skal gå langt om sommeren og ikke gider have en almindelig sko i. Så synes jeg, de er fantastiske. Men det bliver i hvert fald den sidste sko. Og så er det så 6 par sko, jeg gemmer, og 7 par sko, jeg smider ud. Men jeg vil lige have dem her med i. Vi kommer lige hernede på gulvet. Der ligger lige nogle ledninger herovre. Det må I lige leve med. Men herover der ligger de sko, der skal smides ud. Der er 7 sko, par sko, jeg smider ud eller giver videre. Jeg tror, min niece, hun kan vist godt overtage nogle af dem, der ikke er så brugte. Så det kan jeg jo lige høre hende om, hvis det er. Fordi der er ikke nogen grund til at smide dem ud, når der er nogen af dem, der står som nye. Og jeg beholder faktisk kun 5 par sommersko, et par høje sko, et par flade sko og 2 par, ikke løbesko, men hvad hedder sådan noget? Gåsko. Jeg har nemlig også, dem har jeg sikkert lige fået med i videoen, jeg har et par lyserøde Asics, jeg løber i, og et par røde, i samme farve som det lyse af de der er i. Som jeg bruger, når jeg er oppe i Fitness World. Nogle gange kan jeg godt lide at løbe en tur udenfor, og så bruger jeg de lyserøde. Og nogle gange kan jeg godt lide at tage op og træne i fitness, hvis jeg skal lave styrketræning eller sådan noget. Og så er det et par, der faktisk ligner dem der ret meget. Det er bare ikke Air Max-modellen, og så er det den lyse orange. Dem har jeg ikke lige med her i videoen. Så det er i hvert fald godt. Jeg synes, det er fedt, når man får ryddet ud i det. Men I må i hvert fald huske at give videoen et like, skrive en kommentar, hvis I har lyst til det. Og subscribe til kanalen. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad, og det vil støtte min kanal lidt. Og ellers så må I bare have det rigtig dejligt, til vi ses igen. Hej.